Tilbage, mine damer og herrer. Der står allerede 1-0, som vi kan se. Nej, det gælder heldigvis ikke. Eller ikke heldigvis, men... Der står altså bare 0-0 i vores gode kamp. Falo mod Dreamboy. Undskyld, mod Pink. Nu har vi ingen spillere mod Pink. Ifølge vores skærm. Vi prøver lige at... opdatere vores gode overlay. Så er vi ved at være der. Og folk kan ikke høre mig, fordi den var lige oppe over mit hoved. Det var fantastisk. Der er ikke nogen, der kan høre. Og vi går åbenbart i gang. Go, sorry, ready, relay, relay. Nej, det er fint. Go, go. Falo har så ikke lov til at skrive, okay, jeg er klar. Men I vil have siddet med at skrive nogle prikker. Ja, jeg tror, Falo han ser ud, som om han er klar herfra. Ja, han sidder og danser lidt derovre. Ja. Han varmer lige hovedet op. Ja, go, go. Det er ikke altid for sjov. Det er, og det er manøveren ude på tøjet, det går ind den her. Mm-hmm. Pink han skal lige høre om det remake. Jeg tror, det er i orden, er det ikke? Nej, ja. Go, go. BM og Brutus. Falo han er altid god for en lille joke eller to. Skal ikke tage det personligt, når man spiller mod ham. Han kan bare godt lide at provokere folk. Han kan godt lide mindgames. Det er jo sådan, Falo han har to gange i denne turnering tabt til Pink. Første kamp i puljespillet tabte han 2-1. Anden kamp i winners bracket tabte han 2-0. Så han er ret opsat på at sparke noget Protoss numse nu her. Og det du vil ikke så glad for, Mr. Clone Virum, fordi du er jo selv Protoss. Jeg kan du, godt lide at du se... Du vil godt se en Protoss i finalen, vil du ikke? Rigtig, rigtig gerne, og TVT er for det første ikke det, jeg har mest viden omkring, og så er det heller ikke min yndlingsmatchup. Jeg synes, Protoss vs. Terran er super, super spændende. Og derfor vil det glæde mig at se Pink. Og det er jo sådan, at vinderen af den her match går direkte i finalen om hele turneringen, og det er imod Dream Bunny. Blast Dream Bunny, som PT ligger nummer 70 i Grandmaster her i Europa, plus Rusland, som er kommet med i vores liga også. Så der er en mundfuld og spiller om i hvert fald. Men vi har slet ikke snakket om præmierne overhovedet til den her turnering. Pengepræmien er ikke så store, for de blev scalet lidt med, hvor mange spillere der var med. Og som I nok ved, så var der kun 12 eller 13 spillere, der var tilmeldt, men faktisk kun 12, der dukkede op. Så jeg tror kun, der er 720 kroner til førstepladsen. Til gengæld er der det ved siden af. En Shark Gaming Computer til en værdi af omkring 7.000 kroner. Og det er altså med alt det bedste gaming-indhold overhovedet, du kan få. Så det er faktisk den, vi i virkeligheden spiller om i dag. Og så tager man så lige pengene med, fordi det kan man vel få en en start på en god bytur for, vil jeg tro. Eller nej, det kører sådan en gamermus. Ja, en gamermus, ja. Eller et godt headset faktisk. Jeg tror, den koster omkring 700 kroner derovre. Har jeg hørt custom data, jeg var lige over og kigge på et før. Så sagde jeg 700 kroner, så løb jeg min vej. Det har jeg aldrig nogensinde råd til. Nå, nok om det. Vi ser penge stille og roligt åbner her. Ikke noget med Nexus First. Han kører en normal åbning, og faktisk så er det en One Rex Expo fra Falo. Der bliver en micro seller der. Godt micro seller faktisk. Det nejer fuldstændig scouting. Nej, det gør den ikke. Og der bliver den her stalker og kunne booste ud, så han ikke skulle se for meget. Men der er heller ikke så meget at se. Det vigtigste er sådan set gassen. Og kan man lige trykke på at se, der er minet 150. Så den er taget på normal Protoss tid. Men Falo, han ligger igen op til et makrospil. Og nu ved jeg ikke, om du så Falo vs. Pink, hvor han blev 2-0'et, men makro imod Pink, det virkede altså ikke for Falo overhovedet. Nej, han det er blev, klart. Ja, han blev simpelthen bare massakreret, stort set, af Colossi og Storm. Men det ser ud, som om han holder fast i det, og nu vil han have det til at virke, tror jeg. Men han bliver, altså, man bliver nødt til at være aggressiv mod Toss. Ja, det er helt sikkert en makro-toss, der er stærk som Pink. Han vælger faktisk lige at gå ind og prøve at se, om han kan skræmme Falo lidt. Det tror jeg også, han gør. Han har ikke mistet særlig meget sit rigtige liv, men kun skjold på stalkeren. Og han kommer ind og ser, at hvis vi ser på Pinks view, ja. At Pink han ved han godt nu, at der er en expo.
Så altså, super godt af Pink, der kommer ind og mister ikke så meget liv på stokkeren. Og det er selvfølgelig telt taget next på nu. Og andet gas, som vi tit ser Pink gøre, han har valgt at gemme sin Robo. Vi så ham også gemme sin Robo mod Dreambody. Hvad vi faktisk ikke kom til at se var, at en af hans glosses sad fast. Og derfor var det rigtig, rigtig svært for ham at lave et fuldendt push. Han holdt lige præcis det push, som Dreambody kom med, men meget uheldigt for Pink. Og det er selvfølgelig ærgerligt, men jeg ved ikke om det var building placement, der har nok har været fejlet lidt. Nu har han i hvert fald en fri Robo, hvor der godt kan komme Colossus ud, uden de bliver blocked. Men det er selvfølgelig super, super heldigt før. Men Pink har nu chancen for at gå videre herfra, og så møder han altså Dreambody i finalen, hvis det kan lade sig gøre at vinde den her. Ja. Vi snakkede faktisk lige om de kampe Pink Dreambody før, og så sagde Dreambody, at han gik bare med Waters. Og så stod Phalo bare lige et stort spørgsmålstegn. Ja. Med Waters, hvad er det? Så lad os se, om han spiller en med Waters ud i hvert fald. Så det kan være. Ja, det er faktisk ikke helt dumt, fordi det kan godt være, at Dreamerne bare siger, bare bygge med Waters. Og det er jo nemt nok, ikke? Men sådan en meget stalker her, som vi så Pink han havde, var Marauder super godt, super godt svar til det. Altså forskellen på de to kampe, det var, at i kampen mod Pink versus Phalo, der jeg tror, at han var oppe på 40 sellers, eller sådan et eller andet. Mm. Så det var præcis. Næsten ren sellert her. Men altså, hvis man kan kite, så er Mortos med deres concussive shells, kan jo holde sellers på afstand jo. Det må man sige. Selv, altså, godt nok med charge, så får de et enkelt slag ind, men så heller ikke mere end det. Og lad os se her, er der ikke, det er først kolosser jeg er undervejs. Ingen firmer lands endnu. Det kommer lige der, lige om lidt. Han vælger lige op centuries ind for en sikkerheds skyld. Han har en lille smule map control og kan godt se, at med sin stalker der, at Phalo måske er på vej til at rykke ud her. Ja, han er på vej til at rykke ud med mange units. Han har 2 Marauders, og så har han 12 Marines. Marines, ja. En god lille her, som faktisk kan gøre utrolig meget skade, hvis den får lov. Hvad har vi til venstre, der ser vi en Warprism fra Pink, ja. Som måske kan lave noget lækker harass senere. Eller nu. Det ville være lækkert nok at sælge os ned i main af Phalo. God, altså det er så noget, der virkelig top sådan man får nerd chills af, ja, når han lige flytter sin stalker, når han kan se, her han kommer. At han rent faktisk holder så meget øje med minimappet, at han gør det, så han ikke mister sin stalker. Men den her, det er så snart, de begynder at slås, så warp på midt i basen og begynder at warp ind. Så det tror jeg ikke. Det tror jeg, der går lang tid for at fail op der. Og hvis vi kigger på basen af Pink, så ser vi ikke endnu en Koloss på banen, men er der ikke? Nej, der er faktisk en der. Ja. Den er ikke stock. Det er den ikke den her gang. Men ingen upgrades. Ingen upgrades til Pink, nej. Og det er altså det første, da han vandt over Phalo her i den seneste serie, der var der altså mass upgrades, men det vælger han altså totalt at se bort fra. Og det er det, om Phalo han meget kan. Meget marine heavy army, som Phalo har. Jeg tror, de Koloss kommer til at gå super, super under. Han engager Pink, altså. Han er ikke klar over, han er faktisk ikke på andet end Moon Command. Er der ikke stimpack? Jo, synes jeg. Og der kommer et super godt split fra Phalo, men han har alt for mange Marines, så de Koloss der, de rester. Og GG fra Phalo! GG! Phalo! Alt for mange Marines i forhold til Marauders, så har fuldstændig tabt. Allerede i midten af mappet, hvor to... Noget han overhovedet af Warprism Harass. Nej! Ingen Warprism Harass. Var Warprism? Ej, nu gik vi ud af spillet. Jeg ved ikke, om Warprism... Et hurtigt kig på replay, vi bliver nødt til at se, hvad der skete. Hvis den stod inde i hans base, det kan da godt være, den gjorde det. Skal vi lige holde øje med den Warprism der. Og hvis den war lige warpede sådan 6 Zealots ind i hans mineral line, så kan jeg da godt forstå, at han gik ud. Nå okay, han kunne måske godt bare rulle ham. Han mistede næsten ingenting, men altså... Nej, det var godt nok en rimelig ensidig kamp, før Pink nakker ham fuldstændig. Han er i good shape. Failer lige typer til os. De professionelle caster skal lige se, hvad der skete. Ja, vi skal lige holde øje med den der vorepil. 1-2. Ja, der var også, fik han lige scoutet hele basen der. Lad os se, flytter den så overhovedet? Lige dengang de skal til at slås, som du siger. I midten af banen. Overhovedet der, ikke. Der, Warprism rykker sig altså ikke. Nej. GG for Phalo. Meget, meget interessant. Ja. Så det var simpelthen bare den kamp derude.
Og som du siger, altså sellers, de kan jo bare kites. Stalker, Gloss, det kan ikke kites. Nej. Og med så Marine Heavy her, som Phalo havde, ja. Der er stor forskel. Keywords fra Dream Money, bare Big Marauders. Ja, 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 men altså... Det burde nok være, det er nok bare det. De er også gode mod Gloss. Ja, og hvad skete der nu? Og en lille teknisk fejl. Hvor? Vi får et invite fra Phalo. Det var det der, jeg fuckede det hele op. Sådan der. Yes. Så er vi igen nået til Losers Bracket finalen game 2 her imellem den røde Taren blev han så. Jeg tror der er lidt fejl i overlevet, men der står godt nok Phalo på den ene side og Mr. Pink på den anden, som nu er blevet blå i stedet for pink. På Shakur's Plateau har Phalo valgt vi skal spille på. Og ja, det gik jo faktisk meget meget hurtigt. Vi havde set frem til en kamp af etiske proportioner imellem de her to, specielt fordi Phalo havde ligesom meldt ud, at han ville gå ned i flammer, hvis han skal gå ned til den her turnering. Altså det er den sidste kamp for Phalo, hvis han taber den her. Så er han ude. Pink skal bare vinde den her eller den næste. Så er han i finalen mod Dream Bunny og skal endnu en gang se, om han kan gøre noget ved Dream Bunnies... Ja, makrobills og cheese og hvad han ellers vil smide i hovedet på ham. I en bedst af 5. Finalen er den eneste kamp til den her turnering, der er bedst af 5. Alle andre kampe er bedst af 3. Så lad os se, hvad Phalo han har oppe i ærmet. Hvad vil du, hvis du var Protoss nu var foran med 1, hvad vil du så gøre mod Taren som Phalo? Jeg ved det ikke. Jeg tror bare, Pink kan køre fuldstændig safe. Altså, måske en Nexus first. Kunne det godt ligne, at Pink han kunne... Jo. Ja, der han køber probes op endnu, til Ingate, nej. Så han laver Nexus First Build, som er selvfølgelig er super, super stærk på det her map, fordi Ram...